Godt. Vi kom så langt, at nu skulle vi til at give vores lille hus nogle farver. Og det var derfor, at jeg trak ud over i højre side. Herover er der en masse små menupunkter. Du kommer til at lære dem at kende hen ad vejen. Men den vigtigste, når du skal lave farver, det er bolden herover. Der laver man material. Lige nu, der er der ikke nogen materials, der er ikke nogen farver. Vi har to muligheder. Enten kan vi trykke på new, eller også kan vi trykke på plus. New bruger vi allerførst. Læg mærke til, at nu skiftede døren farve. Her kan du se materialet. Den farve, den har, og den måde, det lyser på. Jeg giver altid mine materialer navne, for hvis du har mere end et, så bliver det meget nemt noget rod. Så venstreklik, slet, det gjorde jeg så med backspace. Og så skriver jeg dør, fordi det er en dør, og enter. Godt. Jeg trykker her, venstre. Og jeg vil gerne have min dør, den bliver brun. Jeg ved, at brun ligger nede i det orange, røde spektra, og den skal være mørkere. Læg mærke til, at den skifter herude. Og den skifter her. Lidt mere. Sådan der. Vi har nu en dør. Der er brun. Godt. Jeg højre klikker. Nu har jeg valgt huset. Vi kan se, det er orange. Og den bliver inde i materialetappen. Huset har ikke noget materiale, så vi klikker new. Og klikker, sletter og skriver hus. Enter. Lige nu er huset hvidt. Og det gør vel egentlig ikke noget. Det er der mange huse, der er. Så det tror jeg bare, den skal være. Højre klik på taget. Nyt materiale. Klik, slet og skriv tag. Enter. Og taget skal i hvert fald have en farve. Jeg tror, det skal have en rimelig rød farve. Måske sådan en orange-rød, der er lidt mørkere. Det er der mange tag, der har i Danmark. Sådan. Og skorstenen. Skorsten. Enter. Og den skal have... Tror jeg skal være grå. Sådan der. A for at fravælge alt. Et for at se den forfra. Godt. Og nu skal vi se, hvordan den ser ud i virkeligheden. Vi har jo en lampe herover. Den lyser. Når du klikker på den, kan du herover se, hvor meget den lyser. Den lyser ikke særlig meget lige nu. Men vi kan hjælpe den lidt på vej. Jeg trykker A, så holder den op med at vælge lyset. Og så trykker jeg herover på World. Det er et ikon, der viser verden. Og jeg synes, den skal have en sky, en himmel, og det skal være en real sky. Eller en paper sky måske. Det er lidt, hvad man har lyst til. Jeg tror, vi prøver en paper sky. Og her kan man se, hvad farve horisonten har. Den er grå. Det er delmarkedeligt. Jeg vil gerne have, den er lidt lyseblå. Så
Nu bliver den godt nok skrigende. Det var også lige lidt mere, end jeg havde brug for. Der. Så blev der godt nok blot herude. Vi kan ikke se det lige nu, men det kan vi om et øjeblik. For når jeg går herned, så har jeg nu muligheden for at se det her på forskellige måder. Vi har egentlig det, der hedder solid. Det er der, hvor vi kan se alle de ting, der foregår. Hvis jeg går op i rendered, så viser den mig simpelthen, hvordan det færdige billede det ser ud. Jeg kan se, at lige nu, der skinner solen altså kun lige på forsiden, eller den ene side af huset. Det ser lidt kedeligt ud. Så det vil jeg gerne have, den holder op med. Klikker her og ned i solid igen. Så vælger jeg min lampe. Og nu bliver det svært, for hvor skal jeg sætte den hen? Jeg trykker nu på 7. For så kan jeg se det ovenfra, så er det lidt nemmere at flytte rundt. Lige nu står lampen fra siden. Det er så også den vej, den skinner. Og jeg rykker den lidt fremad. Og nu vil solen skinne mere mod døren. Så skal vi se, hvordan det ser ud. Ja. Nu lyser den mere mod døren, men som du også kan se, så kommer der sådan en stor fed skygge, fordi at døren, den stikker ud. Godt. Det vi så kan gøre er, at vi kan proppe endnu en lampe derind. Jeg trykker A for at afvælge. Og så går jeg tilbage i Create. Samme sted, som du vælger at lave din figur, kan du nede i bunden også vælge lamp, lamper. Den vi allerede har i billedet er en sun. Jeg vil gerne bruge en hemisfære. Den dukkede op her. Jeg hiver op af. Og trykker 7. Den viser, at den lyser den her vej. Det vil sige, lige nu lyser den sådan set på hele mit hus ovenfra. Der er nu kommet noget nyt herover. Den viser mig, at det er en hemisfære. Den har energi styrke 1, og den er hvid. Lad os se, hvordan det ser ud. Ja, se, det blev jo allerede meget bedre. Lyset fra solen kaster en skygge her. Og hvis vi lige laver et plane nedenunder den, og for eksempel farver det grønt, så står det på jorden. Så nu ser det allerede rigtig godt ud. Jeg går tilbage i solid. Hvis vi skulle lave det her til et ordentligt billede, så skal vi bruge vores kamera. Og kameraet, det står her. Lige nu kan du ikke se, hvad kameraet ser. Men hvis du trykker 0, viser den præcis, hvor billedet det er. Og jeg trykker på rendered. Sådan ser det færdige billede ud. Jeg går lige ud og går i solid igen. Og så vil jeg gerne lave mit første billede. Som I nok lagde mærke til, klikkede jeg herover på kameraet. Her har vi nogle render-muligheder, renderingsmuligheder. Vi kan lave det til billeder. Vi kan lave det til animation, eller vi kan nøjes med lyden. Dem hernede, det er, hvor stort er billedet. Den er sat til at være 50% af 1920 gange 1080. Og det vil sige, den er halvdelen af det. Du skal ikke bede mig om at regne det ud, for jeg er så dårlig til hovedregning. Ved at trykke render,
har jeg nu et færdigt billede. Og det billede kan nu gemme. Save as image. Og jeg gemmer det så som hus. Klik. Enter. Enter. Og for at komme væk fra det her billede igen, trykker jeg på Escape. Du har nu lavet dit første hus, givet det farve og renderet det. Tillykke, det var din første 3D-hus.